jeg få lov at være her? Kan du høre den, du? Hvad? Kan du høre den, de der skide sundhedsapostle? De har kraftedeme altid så travlt med, hvordan vi andre skal leve livet, du. Hvad? Har du fået din vitaminpille i dag? Nej, tak, du. Jeg er lige på vej ud foran et S-tog. Nå, nå. Så husk lige at tage din vitaminpille først. Hvad? Kan du høre den, du? Hov. Hvad fanden er nu det for noget? Står han ikke der og drikker bajer, du? Elefantbajer? Er han ikke klar over, at det skyller leveren direkte ud i lokummet, du? Og ud i havet? Og tænk, hvis de der valer skulle komme til at æde noget af leveren, du? Og blive skide fulde og svømme ind i hinanden og få kraniebrud, du? Kan du høre dem? De har kraftedet med alt så travlt med os, du. Hvad med dem selv? Det skal da ikke være særlig interessant at være på vitaminpiller fra morgen til aften, du. Og rende rundt med en regnskov oven i hovedet og være forelsket i en val, du. Det er for kedeligt, du. Det er uhyggeligt. Det er perverst. Hold du. Hvad var det? Det var livet, du. Fik du fat i det? For nu er det væk. Nåede du at have det sjovt? Nej, men jeg fik fandme et en masse vitaminpiller, du. Det er kraftedeme uhyggeligt, du. Og hvis det der skide sundhedsapostle, de bare kunne lukke ganespalten bare en gang imellem, så vi andre kunne være her, så kunne det fandme få lov til at sidde salat op til halsen, du. Ja, og lege med radisen. Jeg skal fandme ikke lege med nogen radiser, du. Jeg skal have smøger. Masser af smøger, du. Og så kan jeg godt fortælle dig en anden ting, du. Hvis de bare ikke passer på, så kommer vi og tager det her skide regnskov, du, og laver den om til rulletobak. Og så hælder vi fandme nogle elefantbajer af de der valer, du, og prakker dem nogle smøger på. Så kan du sæt med tro, at sådan en 30-tons blåval, du, den får så en ordentlig gang lungekancer, du. Og så kan det være, at de der sundhedsapostle kan lære at holde deres kæft. Det andet der, det er fandme for uhyggeligt, du.